Nico? Wow! Det er så fedt at være tilbage! Mekanikorpset! Sejt! Jeg bliver den bedste juniorpilot nogensinde! Nico! Pas på! Stop! Lige nu! Jeg hedder Stella. Lige siden jeg var lille, har det været min drøm at flyve julemandens kane. Kun ét rensdyr gangen kan blive medlem af kanekorpset. Det er det her, det hele handler om. Du har ikke en chance. Du kan godt. Nico, Nico. Hvor er kanen? Den er væk. Uden kanen. Er der ingen jul? Hvad? Oh, nej. Kanen er vores nu. Vis mig, hvad du kan. Der er ingen tid at spille. Er du okay? Du skal ikke tænke på os. Os? Bring you fire. Hovsa. Bare kom an. Sejt! Jeg ved det godt. Jeg er vild med, hvor det her er på vej hen. Gider du lige at flytte dig, fister løgsovs? Undskyld, herre mus. Stop lige en gang. Jeg er en lemming! Wow!